føler, at det er en par år siden, jeg har sat her sidst. Det ved jeg godt, det er det ikke. Det er kun måske lige lidt over en måned. Jeg mener, at sidst jeg optog, det var i august, men jeg kan ikke huske, hvornår i august det var. Men det er også ligegyldigt. Nu er jeg tilbage. Min plan er at lave en web parade, om man vil, her i mit jeg ved ikke, hvad nummer afsnit det her det er, men det har jeg skrevet i introen. Jeg fik en idé i går, da jeg var nede med pigerne til svømning. De svømmer hver mandag. Og mens jeg lige sad og var bademester, så kom jeg i tanke om, at det egentlig var ved at være lang tid siden, at jeg har optrådt for jer, og vil gerne gøre det igen. Men har ikke rigtig... synes ikke rigtig, jeg har strikket noget, så jeg ikke rigtig følt, at jeg har haft noget at vise frem, og for at det også ligesom skulle give lidt mening, så tænkte jeg ligesom, at det skulle have et emne. Så derfor besluttede jeg mig faktisk i går, at det skulle være en eller anden form for en whip parade. Og det kommer så egentlig af, at jeg faktisk er blevet ret god til at opdatere min Ravelry. Min project page derinde, og finder jo så lige pludselig ud af, hvor mange whips jeg egentlig har. Jeg tror sidste tal, der var der omkring 20. Og nu har jeg så lige brugt et stykke tid her på at gå og finde frem, så hele gulvet hernede foran mig er fyldt. Hvilket I også kan se i introen, fordi det er simpelthen mit gulv lige nu, inden jeg selvfølgelig lige satte mig. Det slog jeg op på min Instagram, og det tog I heldigvis sindssygt godt imod, så det er sådan, det bliver i dag. Det er simpelthen en gennemgang af alt, hvad jeg har på pindene nu. Noget ligger og marinerer, noget er på en orkidéliste, noget har jeg faktisk glemt alt om, men jeg tænker, at vi gennemgår dem en og en. Jeg vil ikke... Jeg tror, jeg prøver, hvis jeg kan, det ved I ikke noget som helst om, men jeg tror, jeg prøver at tage de ældste først, så at jeg ligesom, fordi det er også dem, der er sjovest for mig lige at kigge på. Og så har jeg fået et ønske på Instagram fra Anne AK, ind på Instagram, om at... Hvad var det, du skrev, Anne? Var det mine 5 mest brugte strik? Så jeg har twistet dit spørgsmål lidt, og har egentlig valgt nogle trøjer, og et sjal og et kavle, som jeg vil snakke lidt om, hvis vi får tid, fordi det kommer sammen på, hvor lang tid det her det skal tage. Som er mit yndlings, og som jeg helt sikkert kommer til at strikke igen. Jeg har allerede planer om noget nyt, og det er garn, der ligger heroppe bagved. Men det bliver til allersidst i afsnittet. Det bliver, hvis der er tid, for jeg kan sidde heroppe og holde øje med uret, i forhold til, hvor lang tid det her det tager. Jeg har ikke præsenteret mig, og jeg vil bare lige... den får I nu. Jeg kan se, der er kommet drypvis nogle nye ind siden sidst, hvilket jeg ikke helt forstår, for jeg har jo ikke været her. Men det er fedt. Velkommen til alle sammen. Jeg synes, det er lækkert, I er her. Jeg elsker at optræde for jer, og jeg elsker, at I kommenterer. I er så mega søde til at kommentere, nærmest uanset hvad jeg beder jer om. Så tak for det. Jeg hedder Helle. Helle Pagter. Det er mig, der er inde i Helle Pagter på Instagram, og også her på YouTube og på Ravelry. Så opfindsom er jeg. Jeg bruger simpelthen bare mit eget navn. Det kan jeg huske. Jeg bor her i Vestjyllands hovedstad med mine 2 tøser på 7 og 9 og min mand. Ja. Jeg arbejder meget. Rigtig, rigtig meget, hvilket så også gør, at jeg har rigtig mange fridage, fordi at når man overarbejder, skal man jo afspacere. Jeg har lige været afsted på tur med nogle af mine folk i Düsseldorf. Hvis I følger mig på Instagram, har I kunne følge lidt med. Ja, det har været en sindssyg tur. Det har været så hjernedødt fedt. Det, som jeg siger, når folk de spørger, jeg er fuldstændig tanket op på energi, men hold kæft, hvor er jeg træt, mand. Det er jo dage fra 7:30, mellem 7 og 8 om morgenen, hvor vi spiser morgenmad, hvor de jo er der, og man er på. Og så indtil klokken 23 midnat hver aften. Og så er det jo bare hele følelsesregisteret igennem, og man... Især på sådan en tur her på de her 10 dage, der udlåner jeg jo mit nervesystem til nærmest alle, jeg kommer omkring. Fordi det er jo folk, der er presset, og folk, der er på udebane. Og min fornemmeste opgave er jo at få dem igennem det. Og ligesom sørge for, at de står nogenlunde oprejst igennem sådan en rejse der. Det er så givende. Det er så meningsfuldt. Men nu får jeg ikke mere af det.
Men det betyder også, at i dag er det tirsdag morgen. Faktisk, klokken den er 7:15. Jeg har lige sendt pigerne i skole, og har lige rendt rundt om mig selv for at finde, finde alle mine whips frem. Og i sidste afsnit lovede jeg jo at forkæle en af jer med det her lækre garn fra Marlene. Det er sokkeklubben fra august. Fordi jeg åbenbart fik bestilt 2. Jeg har trykket en vinder via random number generator, og det blev Gitte Hundemoster. Jamen det hedder du faktisk både inde på Instagram og herinde på YouTube'en. Så tillykke med det, Gitte. Den glæder mig til at sende til dig. Jeg skriver det også lige hernede. Prøv at Gitte, hvis du gider at sende dine oplysninger til mig på Instagram, gerne. Adresse og telefonnummer, e-mail og så videre, fordi så vil jeg lige få den sendt til dig med GLS, fordi jeg stoler ikke på det. De har spist en 3-4 af mine pakker nu, og så GLS. Men ja, det er sindssygt fint. Og tak for alle jeres sindssygt fine forslag til, hvad man kan bruge til garnet. De her 100 gram og en mini, det sætter jeg pris på. Tak for det. Jeg tror, min kaffe er rendt. Nej, prøv at vente lidt. Inden jeg lige går ud og henter en kop kaffe, så får jeg lige mit potterware i dag, fordi jeg er lige ved at omkomme af varme. Jeg tænkte jo, det er efterår igen, det er dejligt, det er skønt. Jeg tager et tørklæde på, men så koldt er det bare ikke. Slet ikke her hos os, så nej. Den jeg har på i dag, det er, det kan man ikke se, det er stadigvæk lortekammer. Eller ikke et lortekammer, det er bare nogle lorteforhold herinde på kontoret. Det er mit Yellow Lichen on Rocks. Cami Jonet. Super fint, stort, flot, trekantet sjæl. Opskriften er bygget til en fade. Eller det ved jeg ikke, men jo. Men det bestemmer man jo selv. Jeg har strikket den i en fade, som faktisk ikke fader særlig meget. Det er noget... Jeg tror også, jeg taler om den i en af mine første afsnit, fordi jeg mener, i starten, der strikker jeg stadigvæk på den, imens jeg podcaster. Eller hvad hedder det sådan noget? Ja, det er en af mine whips i nogle af mine første afsnit. Men den er smørblød, den er strikket i noget merino single, den her, og en mohair fra Tilia, den der hedder Eon. Men den tager jeg af nu, for jeg er lige ved at smelte, og så går jeg ud og helt sikkert også skifter trøje, fordi jeg faktisk ikke lige have den her på, fandt det ud af. For det oplever jeg ikke, fordi at jeg klipper. Og så kommer jeg tilbage med en kop kaffe i hånden, hvor vi lige kan skåle, og helt sikkert måske også en anden t-shirt. Så en anden t-shirt og kaffe. Og det var jo mega varmt. Men, det er sådan, vi ser ud. Anyways. Som sagt, som jeg sagde lige før, står I skævt? Så kan I også se drømmestrikken. Det eneste normale i dag, det bliver simpelthen færdigt siden sidst. Jeg har 2 projekter, og det ene kan jeg ikke vise jer, fordi det er givet væk, men hvis I følger mig ind på Instagram, Helle Pagter, så kan I se, at jeg fra den 10. til den 17. strikkede en mikroskopisk lille bitte lyserød sweater, som jeg faktisk endte med at give til en af gutterne, fordi han skal lige om lidt være far for første gang, og så tænkte jeg, den skal han have. Og han blev simpelthen så glad, så det var bare mega fedt. Det er så fedt, når folk de bare synes rigtig godt om en strik, og ikke bare ser det som en eller anden
Men den er givet væk til ham, og han blev glad, og jeg blev glad, og jeg fik brugt noget strikketid, og det er helt perfekt. Nu sidder jeg faktisk lige og tænker om alt det her, det kunne, fordi jeg føler lidt, at altså nu krøller jeg jo sammen med vilje, og så er det jo klart, at Charmedel jo bare kommer til sin ret, så jeg sidder faktisk lige og spekulerer. Prøv at vente 2 sekunder, for så kan I lige komme lige en snas længere op, så hæng lige på, skål lige med kaffe, eller bare lige sidde og strikke lidt. Jeg henter lige en noget. Prøver vi lige. Var det ikke bedre? Så kan jeg rette ryggen, uden at skal føle jer på vej ud af skærmen. Men jeg synes godt nok, at jeg sidder langt væk. Eller det gør jeg nok ikke. Det er bare... kan I huske, at jeg startede med podcast, der var jeg helt oppe i hovedet på jer. Og fik også lige øje på mig selv. Nå, venner. Færdig siden sidst. Sweateren, som sagt. Og den er på Mors og ikke hjemme. Men derudover, ligesom alle andre, det er den der standard, ligesom alle andre, og ligesom resten af Danmark, og ligesom alle mulige andre podcaster, og vores allesammens Lone, og udfordring, og alt det værk der. Så har jeg også mine septemberstrømper færdige. De er helt almindelige vanilla, og med verdens største hul der ved hælen, kan I se det? Hullet er ikke lige så stort her. Ja, 56 masker, pinde 225, 10-11 striber til fod og resterende opad. Og den her gang har jeg, kan I se det? En af hver. Altså byttet rundt på hælen og tåen. Kontrasten, der hører med til, det er den her, det er den sorte. Og jeg har tilføjet den blå. Fordi. Og hvad hedder det? Oktober måned ligger klar herover. Jeg har pakket den op, for jeg kunne ikke vente. Jeg har pakket alle mine strømper ind i små pakker, sådan at jeg åbner dem til den første, og bliver sindssygt overrasket, fordi jeg kan jo ikke huske, hvad jeg har pakket ind. Så, og jeg var lige ved at dø af begejstring, da jeg så mit oktobervalg, og jeg kan faktisk godt forstå det. Det er blevet... Nej, skal vi lige gøre den her færdig? Så er det Cyber Babe in Braces. Ellers så har jeg jo skrevet det her nedenunder. Jeg mener også, det er Traktor Lady Maja, der fandt på den her farve i sin tid. Den er mega lækker. Den er god. Den løser op på de kolde gråværsdage, der kommer lige om lidt. Nå, mit super begejstrede valg for oktober bliver det jo så. Det er Fire Roasted Marshmallows. Elsker den. Prøv lige at høre. Hold nu op. Og jeg der kender den, I ved jo også, at den er jo bare for vanvittig. Jeg finder så ud af, fordi jeg kan jo allerbedst lide at have de her, at det lige sker lidt i forhold til kontrasterne, eller i forhold til enderne. Det hedder det stadigvæk ikke, det hedder riphæler tå. Og vil jo så have min Fluorescent Orange til at være med igen, hvor jeg vil egentlig bare, min plan er, at den vil jeg slå op med og lige strikke 2 omgange, inden jeg sådan strikker resten af ribben i ribfarven. Og så vil jeg også allerhelst have en hel eller en tå i den her Fluorescent Orange. Jeg har det her tilbage. Så jeg skal lige ind forbi Lone. Søde Lone af Lonely Sock Lady. Jeg lige har købt et minifed eller 2 mere, fordi at
Men ville det ikke bare være fint, at den lige kom som sådan en pav? Jo, prøv lige at se her. Der er jo orange i den, ikke? Men det er sådan en rolig orange. Hvor den her, Sissel og Sandra Sissel, for by the way, det her, det er den rigtige orange. Den er for sindssyg. Den skinner jo. Jeg ved godt, at I strikker i silke, eller du ved, noget andet jo sådan fint orange, enten med, ja, den fra Bakilrik. Den er også vanvittig. Godt valg. Eller så den sweater, du lige har lavet, Sissel, den i Peruvian og mohair, den er også for sindssyg. Du ved, straks tror jeg den på strikkelisten. Nå, det var lige noget internt, beklager. Ellers så har vi over på Sissel Baks Facebook, skulle jeg lige til at sige. Instagram, og så faldt lige i svimer over den trøje, hun lige har strikket. Nej, Lone, hvis du ser med, det ved jeg, du gør, fordi du er den sødeste i hele verden. Jeg kommer lige forbi din internet hjemmeside, og så skal jeg lige have nogle flere minier. Det kan være, at jeg gør det i dag eller i morgen, det ved jeg ikke, men det kommer til at ske, fordi at det her, det er simpelthen ikke nok til... Plus man kan aldrig få nok orange, vel? Så nej, den bor her i med... Jamen hvad? Pinden er klar. 2,25. Ja, og så mine opskrifter. Og det eneste, jeg har opskrifter, det er egentlig bare, hvor mange striber i hvilken størrelse. Altså, hvor mange striber fod og op og sådan noget værk. Men 1. oktober, den er klar. Så ja. Det sidste, jeg lige vil vise jer lige hurtigt, inden jeg går i gang med selve programmet, det er bolden. Nu er der jo kommet Cyberbabe Embraces er kommet på nu. Og så herinde under kan man jo se de andre. Ja. I min Katrine Lyng-taske. Hun kender mig alt for godt. Jeg elsker den her. Nå venner. Er vi klar? En af de ældste. Og det er jo helt forfærdeligt, fordi det er jo, jeg elsker, og det er jo så dumt, at den er så, så forsømt, fordi at den er jo sindssygt lækker, og jeg havde faktisk også overvejet, at jeg selv skulle have en, bare i en anden farve. Det er en Lincoln Neumann vildmarksgenser opskrift. Det er svart ulv. Har jeg den her? Nej, det var kun diagrammet. Hvis jeg har bogen for Lincoln Neumann, det er hende, der også laver Alafos... Hold kæft. Alasuk og Foika og alle de her sindssygt lækre vildmarksgenser her. Hun har også lavet en model, der hedder Svartulv. Og det er egentlig... en sweater med det her sindssygt lækre mønster over det hele med de her hoveder. Og som I kan se, jeg har strikket en halv. Det bliver en sweater til min mand. Jeg har strikket en halv krop cirka. Nej, nok lidt mere. Og begge ærmer. Og så er jeg gået i stå, og den har jo bare lagt... Jamen, det er så åndssvagt. Ser det godt ud? Og det er faktisk ikke helt slemt. Nå. Det er fordi, jeg har lagt mærke til, at der er rigtig mange, der er begyndt at vise bagsiden på deres strik. Og det ved jeg ikke helt, om jeg synes om, fordi det er sådan lidt... Det er ikke altid midt, det er super vellykket bagpå. Det bliver strikket i fritidsgarn. Han er ikke... eller jo, han er faktisk helt fin med Alafos, ligesom jeg selv er. Men det er jo bare ikke altid været pisse nemt at få det der Alafos. Så hvis man vil have de farver, man gerne vil have, så må man jo nøjes. Og det er i sådan en råhvid og en helt mørk kongeblå, midnatsblå.
Og jeg havde så tænkt, at hvis jeg selv skulle have en, så skulle den være også råhvid i bunden, når man vil, men så skulle den sådan være rustrød-ish i de her ulve her. Og det kan da også være, at jeg når det endnu. Men jeg tænker også, at jamen, den er for vanvittig. Altså hold kæft, hvor er det flot. Måske jeg lige skulle sådan strikke den færdig nu, og så strikke den sådan med vilje med lille. Hvad hedder sådan noget? Med vilje for lille. Sådan at han ikke kan passe den. At jeg så desværre må overtage den. Ej, det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være, at jeg næsten har gjort det. Og det har jeg jo ikke, fordi det bliver sådan noget... Bliver det Gravland, tror jeg. Prøv, den skal jo bare være færdig. Ikke? Den er jo simpelthen... Det er jo... Det er jo nærmest blasfemi. Eller hvad det hedder. At den bare ligger. Så ja. En af de ældste. Og prøv at vi der er ikke noget tema. Ham her. Hold nu kæft, mand. Det er virkelig... Hvor foran? Det her det er foran. Det er en af de dummeste ting, jeg nogensinde har startet op på at strikke. Eller det er det ikke. Det er ikke rigtigt. Fordi han er sød, og han bliver god, og det bliver skide godt. Det her, det er ham her... Nisse Langemand, mener jeg, han hedder. Jamen, jeg kan slet ikke. For helvede, mand. Og det tager, og det er jo det, der er så dumt. Hvis jeg virkelig overholdt den der, jeg sagde, i forhold til 30 minutter om dagen, eller 30 minutter på et projekt, før jeg skifter til det næste projekt, så tager det her jo ikke lang tid at strikke. Jeg går i gang med benet. Og den skal bare, jeg ved godt, det er også et langt ben, ikke? Men der er jo ikke mega mange masker rundt her, vel? Og det samme med armene, det bliver også nogle lange, tynde arme, og så skal han så også strikke tøj. Bevares, det bliver nogle lange bukser og sådan noget værk, men altså, få ham nu færdig. Det er så dumt. Og jeg var jo fuldstændig elektrisk, da jeg startede op på ham, fordi at, men det var jo den fedeste i hele verden. Og han bliver også strikket i fritidsgarn. Og jeg tror faktisk, jamen det gør jeg også. Jeg følger faktisk, kan I se det? Det kan I ikke se. Men de farver, der ligger hernede, de mørkeblå, lyseblå og hvid og sådan noget, det er faktisk fuldstændig samme farver, som opskriften ligesom dikterer. Jeg krøller lige et menneske sammen og putter ned i en kurve. Det er ikke særlig makabert. Så nu ser I ham lige her. Han ender med altså sådan her ud. Så altså tøjet her skal han jo have på. Lange bukser og en lille sweater og et halseklæde. Måske han bliver færdig. Jeg har haft en, altså, jo, den har jeg faktisk også haft liggende længe. Det var opstarten på en Chunky Peacock. Nej, det hedder den ikke. Den hedder jo bare Peacock Sweater. Grunden til at jeg kalder den chunky, det er jo fordi det er den, der bliver strikket på pind 6 og 7. Og hvis jeg strikker fasttiden, så det ved jeg ikke, hvor stort den. 14 masker på pind 7. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Jeg kigger til efter pindstørrelse, jeg tænker ikke over, hvor mange masker det skal ramme. Men det var jeg startet op med i det her fuldstændig hjernedøde fine garn. Det er sådan noget garn, der jeg gik forbi det nede ved min Pernille, der blev jeg nødt til lige at bakke, fordi at det
Det kort lige my eye. Hvad hedder sådan noget? Det er sådan en... det er sådan noget, en Civic og en Alva fra Filcolana i sådan noget flamingo farve. Ej, det ved jeg ikke. Jo, er det ikke det? Dolce fra Civic i farve 334. Det er sådan en nærmest sådan en helt selvløsende flamingo ting. Og den var jeg gået i gang med for et år siden, tror jeg. Og har aldrig faktisk strikket mere end ribben. Den skal så ombukkes. Og der skriver de jo i opskriften med, at man skal slå op på de og de pinde, og så skal man strikke sammen, og så skal man gøre alt muligt. Det gider jeg ikke. Jeg syr det bare ned, når jeg er færdig. Og jeg er gået i gang med mønsteromgangene, eller jeg har strikket en pinde mønster på den her peacock. Lige indtil, at jeg sad den anden dag og så, at Jeanette Fruergaard, The Woolly Gardener, hun var i gang med den her. Og så tænkte jeg, den vil jeg strikke. Jeg gider ikke at købe noget nyt garn, fordi jeg har garn. Jeg mangler ikke garn. Og jeg hopper ind, køber opskriften og kan se, hvad skal den strikkes på. Det er også på pinde 6. Pinde 5, 5,5 og 6. Og så strikkefasthed 15 masker. Igen. Og den her, og så var det så, jeg kom i tanke om det her fuldstændig elektriske, lækre garn, og finder ud af, at det jeg er i gang med at strikke på en pinde 6,5. Og det vil godt kunne klare en pinde 6. Det jeg sidder og kigger efter, det er simpelthen lige, hvad den egentlig skal strikkes på, fordi at når opskrifter de nævner 15 forskellige pinde, så er det lige det der med, at okay, men hvad for en er så den primære? Og her kan jeg se, at du strikker ribben på en pinde 5, det kan det her sagtens tåle. Og så strikker du så selve kroppen på en pinde 6. Så ja, hermed besluttet. Den her hals bliver travlet op. Der er heldigvis ikke så meget. Det bliver travlet op. Og så bliver min peacock lavet om til en Mia Sweater Chunky. Kunne det ikke blive godt? Kommer ikke til at kunne gå i fred. Så ja, det er sådan, det bliver. Og den bor i en projekttaske fra Vincent Shop. Super fin. Også en gammel taske. Den lægger vi... Hvor meget har jeg vist? Så den kan vi lægge der. Så allerede nu er jeg lidt ved at miste overblikket. Det her, det bliver et langt afsnit, venner. Men prøv at så kan I bide mig over. Jeg skal nok også lige skrive titlen på det her afsnit, det er sådan en whip parade. Og så kan man jo se på videoen, før man tænder den, kan man jo se nede i hjørnet herover, hvor mange timer den tager. Og så kan man jo vurdere, fuck no, det er mit liv for kort til. Og det er fint. Denne her, min specielt bestilte syede taske fra Katrine Lyng, med det lækreste flotte gule stof, og sådan mørkegrønt grovt stof. Det er jo faktisk ved at være et år siden, jeg startede den her. Og lige om lidt skal jeg mødes med alle de søde damer igen, som jeg startede den her sammen med. Eller, jeg startede den, mens jeg var sammen med dem for et år siden i Svendborg på Webstrik Festival.
Og lige om lidt igen. Jeg tror, det er... Det må være om 14 dage. Ikke den første weekend i oktober. Ikke den her, men... Der skal jeg være sammen med dem igen, og jeg glæder mig helt vildt. Det er bare en weekend fyldt med hygge og kvalitetstid og afslapning og skønne damer og strik og fede projekter, og skuldrene er bare helt nede. Og i år skal vi til Esbjerg. Jeg skal ned Flittelise og håber Karin er hjemme, så hun kan få en mega kammer. Hun fortjener det. Om nogen i disse tider. Det er godt nok fucking uretfærdigt. Altså... Så ja, hvis I, det bliver lige reklame. Fisk lige ind på hendes hjemmeside og køb det der for cancersæt med garn og opskrift og masker markør, fordi at lige nu skal vi bare støtte, og vi skal sende alt det bedste karma og kærlighed afsted til Karin, og også alle de andre, som PT kæmper, fordi at ingen bryster eller noget som helst skal have kræft, og desværre er kræft en lortesygdom, og vi håber, at kræften fik kræft og døde. Så Karin, alle mine tanker og kærlighed til dig, og man kan nærmest ikke bære det, vel? Ja. Anyways, sidste år på Webstrik Festival i Svendborg, slog jeg op til en ballonjakke i alle mulige Nepal-rester. Så grim. Det sidste jeg viste jer den der, havde jeg kun kroppen. Jeg var ikke begyndt på ærmerne endnu. Efter jeg havde optaget sidste gang jeg viste dem, det var ikke til sidste afsnit, der startede jeg op på, på ærmerne, og jeg har strikket 3,5 stribe. Hold kæft, mand. Den bliver mere sjælden, end den bliver køn. For Sørensen der. Jeg har også strikket forkert, kan jeg se. Det gider jeg simpelthen ikke gøre noget ved. Prøv at se, striberne skal være 3 riller. Det skal den orange så åbenbart ikke. Anyways. Det bliver min campingsfætter. Jeg tror ikke, det bliver sådan en, jeg har på arbejde, eller ude i offentligheden ellers, men på camping, der er jo helt andre stilregler, når man går til camping, så det her projekt her, jeg viser nu, det er også okay, så bliver jeg lige distraheret af mit eget tingeltangel. Og også lige en reklame igen. Kirsten Brun fra Lær til Liv. Hun sælger jo de her små ringe, hvor man kan have alle mulige små masker, man kører på. Det var ikke det, vi skulle. LP. Focus. Det, jeg har i den her, det er... Der er også hår overalt. Det er Lina. Og hende er jeg faktisk heller ikke kommet længere med siden sidst I så hende. Fordi for det første er jeg strandet på Sleeve Island. Og for det andet så er det... Ja. Og det er jo så åndssvagt, ikke? Fordi at ærmer tager jo ikke lang tid. Jeg tror bare stadigvæk, jeg har jo prøvet den på. Og... Altså, den kommer ikke til at sidde tæt. Den er måske lidt for stor. Men jeg har det også bare sådan lidt, nu har jeg så ikke så meget. Ej, helt ærligt, grunden til, at jeg ikke har strikket så meget på den her, det er jo fordi, at jeg har jo fucket opskriften fuldstændig op. Eller det har jeg ikke. Jeg har bare strikket noget andet garn, og har tænkt, det kan jeg godt strikke på de pinde.
originalopskriften. Hold kæft. Garnet til opskriften. Det anbefalede garn. Det er Plötulopi fra Istex, det der pladegarn. Det havde jeg egentlig også købt hjem til den, men jeg har hørt, at det er simpelthen så porøst og svageligt. Det hedder det ikke. Så jeg har helt ærligt været rej for at vi splitte det, jeg vil rive det i stykker, og jeg kender også bare mig selv og mit temperament godt nok til, at hvis jeg gør det mere end 2 gange, så vil jeg kyle det ud af vinduet. Så jeg solgte det, og var nede ved min Pernille og købte det her Vulia fra Gepard. Jeg tror ikke, jeg har en nøgle. Nej, men jeg har en banderole. Dem gemmer jeg. Og det er fint nok at strikke i. Det virker også sådan lidt... jeg ved ikke, kan I se noget? Det er sådan lidt løst bundet. Fint nok blødt egentlig. Men det er jo en helt anden strikkefasthed, så det betyder bare, at den størrelse, jeg strikker en størrelse medium. Og jeg tror faktisk også, at jeg strikker på de rigtige pinde. Altså pinde 4. Ja, jeg strikker på pinde 4. Og stoffet er egentlig rigtig fint. Jeg skulle måske bare strikke en størrelse small. Eller ekstra small, fordi jeg synes godt nok, at jeg har prøvet den på. Og det var fint nok. Men jeg ved det ikke. Det er i hvert fald en af grundene til, at den her den bare har lagt og marineret, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad jeg vil med den. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg gider at strikke den færdig, eller om jeg skal trævle op og strikke en størrelse mindre, fordi modellen er egentlig vild med, og farverne, orange og brun, er jeg fuldstændig forelsket i. Jeg ved ikke, hvad jeg vil. Så derfor ligger hun, og hun venter. Det kan være, at jeg på et eller andet tidspunkt får en eller anden åbenbaring, at hun så... ja, jeg ved det sgu ikke. Lige for nu, der ligger hun af mig nær. Nå, hvad har vi ellers? Jo, det her det er også ret gammelt. Det der i den her kurv, det viser bare, hvor fucking impulsiv jeg er. Altså, det er jo helt hjernedødt. Heldigvis er jeg ikke så impulsiv, at jeg ikke ligesom husker mig selv på, hvad jeg har gang i, når jeg springer fra det ene projekt til det andet. Her har vi en rundpind 4 på 60 cm. Vi har en lap, som er strikket i dobbelt fingering. Vi har en masse andet fingering. Fordi det her, det var min intention. At strikke et lappetæppe. Eller de her cozy memories, er det ikke det, vi kalder dem? I 2 tråd fingering. Eller DK på pin 4. Og så se, hvor langt jeg kommer. Fordi jeg har sindssygt mange rester. Det var en sjov idé i en dags tid. Så fik jeg ideen om tæppet til campingvognen. Det er ikke så gammelt. Hvor jeg vil lave et Hanne Just tæppe. Det hun har strikket mange af med de her riller her, som hun syr sammen til sidst. Og jeg gik i gang, og jeg slog masker op, og det er blevet sindssygt fedt. Igen, også i rester. Kæmpe stort. Jeg har strikket den første bane. Så gik jeg ned i det.
Men alle noterne på tæppet ligger heldigvis stadigvæk et sted. Så det kan være, at jeg på et eller andet tidspunkt gider at strikke det igen. Den her, den strikker jeg i 2 tråd fingering og en mohair. Og det er lækkert og blødt. Jeg gad bare ikke mere efter den første rille, så den lukkede jeg af og lagde den væk. Og før det var faktisk sidste sommer på camping, eller sidste forår, også et år siden, der... Jamen, det er så åndssvagt. Eller det er det jo ikke. Det er jo med verdens bedste tanker. Der startede jeg op på Cozy Memories til mine tøser. Den her bliver til den lille, til Johanne. Det var nogle af de farver, hun valgte. Har jeg strikket så langt. Og i 1 tråd fingering. Og grunden til at gå i stå her, det er, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af, at jeg synes, det bliver for tyndt. Altså for ligegyldigt, forstå mig ret. Fordi at tæpper i min verden, det er sådan nogle, hvor du sådan... altså tunge tæpper. Og den store, hun vil have sådan nogle mere mørke, seje farver, så hendes bliver nogle af dem her. Og det er samme årsag til, at den gik i stå. Jeg ved ikke, om det bliver for tyndt og slasket. Så 2 tæpper, eller opstartet på tæpper til pigerne. Opskrifterne på deres tæpper er her, hænger her. Med Johannes, det er på pin 3. Og Albertes stod på pin 3,25, fordi jeg ikke havde 2 pin 3 på det tidspunkt. Så har vi, ja som sagt, dynetæppet til campingvognen. Som også ligger her i. Og så min, eksperiment med lapper. Cozy Memories i double fingering. Og lige nogle særligt udvalgte fingering rester. Så 3 tæpper her, som venter. Hvilket bringer mig lige til det 4. tæppe, eller et tæppe mere. Det er jo mit et yarn-tæppe. Og det er faktisk heller ikke kommet videre, siden jeg sad i et afsnit for noget tid siden og snakkede om det sidste gang. Det er den her, der bliver Jigsaw Puzzle Blanket. Kun i garn og fra et yarn. Ja, men det er jo umuligt at vise. Jeg strikker det i 2 tråde et yarn. Ikke sammen med nogen følgetråd eller noget som helst. Det skal bare være rent et yarn. Og de næste lapper, eller de næste felter ligger klar hernede. Dem har jeg fundet lidt frem i forhold til garnerne. Farverne. Og så har jeg jo fundet på Ravelry, havde jeg jo fundet en som havde strikket tæppet, og som hver eneste gang hun havde strikket et felt, havde hun jo vejet det. Så jeg følger egentlig hendes notater, og sætter mine egne notater på. Og inde på min project page, inde på Ravelry, jeg bliver helt god til det nu. Jeg skal nok linke til den down below. Der opdaterer jeg også løbende, når jeg får strikket et felt, hvor meget det så har varet, og eventuelt også, hvad garnet hedder. For eksempel sådan en som den her, som jeg også lige var lige ved at dø over, da jeg åbnede den. Den var fra julekalenderen sidste år. Så den hedder jo bare julekalender 22. Det her, det er rejehop. Og det her, det er Tutti Frutti. Det er også fra julekalenderen. Og en rest fra, det er gråzone, tror jeg den hed. Eller muldvarp. Det er en rest fra mit Westnet fra forrige år. Anyways, ikke alt det sludderslaget heller. Vi har mange ting, vi skal igennem. Endnu et tæppe. Mit Jigsaw Puzzle Blanket fra et yarn. Det bliver god. Og lige hernede foran, det kommer jeg ikke til at se, men der har jeg endnu en af mine Bolga baskets med alle mine yarn-rester. Eller jeg har taget hul på et fed garner fra et yarn. De ligger dernede. Alle mit andet et yarn ligger faktisk heroppe. Det hele hylden her nu. Så Marlene, hvis du render tør for noget, så jeg har dit fjernlager her. Ja. Nu skal jeg jo ikke stille det ned oven i hinanden. Nå, nu, når vi er ved tæpperne, så kan vi lige snakke om den her.
Jeg strikker jo sammen med de her skønne piger på venner på Messenger. Og det har vi gjort et par år nu. Vi startede med at strikke Charlotography M-Kal fra Steven West sammen. Det var i 21, ikke? Og så har vi egentlig bare hængt ved og hjulpet hinanden og støttet hinanden og hæppet på hinanden, når vi er gået tør for, vi hænger sammen, og det er mega dejligt. Og jeg fik en idé og hæv dem med på den. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sad og så. Men jeg faldt over det her Bits and Bobs blanket fra The Bakery Bears. Hende damedelen af Bakery Bears, hvad hedder hun? Kay? Det kan man ikke se. Det ligner patent, men det er sømandsrib. Fisherman's rib. Det startede vi op på nogle stykker af os. Mit det er fyldt med fejl, fordi så taber man lige, og man kan ikke... det er jo egentlig bare almindelig ret og ret under ret, eller hvad hedder sådan noget. For eksempel, det kan jeg overhovedet ikke se, fordi det også er med læring, men hele det stykke her, det er mere... det er mere rib, end det er Fishermans... altså... Det ser sindssygt ud. Men det jeg starter op på, er ikke kommet så langt endnu. Det ved jeg ikke helt, hvad det ender med. Men det er i hvert fald et tæppe, hvor jeg bruger alle de små rester. Altså når jeg for eksempel har det næste projekt, jeg taler om. Alle rester under 20 gram. Og jeg ved godt, der er faktisk rigtig meget garn under 20 gram. Men alle de helt små snutter. Det er dem, som kommer i det her Bits and Bobs. Mit restetæppe. Og det strikker jeg sammen med en fabel fra Drops. Og så bliver det bare, ja, indtil jeg gider mere. Det er den her opskrift. Endnu et tæppe. Endnu en smart idé. Heldigvis er det her fuldstændig mindless knitting nu, fordi at nu er jeg kommet så langt, at jeg kan se, hvor jeg er. Jeg kan se, hvad jeg skal strikke. Det kunne jeg ikke, før jeg sådan nåede herop til omkring den lys. Altså der var det stadigvæk, hvor jeg sådan, hvad er det her lige for en type ret nu? Nu er jeg der, og nu kan jeg sagtens lige tage 2 pinde, uden at jeg sådan skal tænke over det. Så det er dejligt. Det der er i den her, det er nogen, som jeg startede sidste år, fordi at Ellen, The Dream Knitter, strikkede nogen, og jeg var lige ved at dø af begejstring. Det er et par Halloween socks. Helt utrolig lange. De bliver mega gode. Alle mulige rester. Og alt det, som jeg ikke bruger, alle til oversånde. Det er striberne, jeg ikke får brugt, de kommer netop i mit Bits and Bobs tæppe. Det er derfor, nogle af dem de er så små. Jeg er også ret godt på vej med nummer 2. Der er sat ind til helt den hvide. Og det er de her farver. Kan I se det? Kan man se det? Det kan man ikke se. Der er ikke ret mange striber tilbage. Skal jeg lige se, hvor vi er henne her. Se. Jeg lige starter med den gyldne der. Og har de her tilbage. Så de bliver færdige. Og jeg ved, Ellen, hun har en samstrik nu. Jeg kan ikke huske, hvad hashtagget er, men måske jeg skulle smide et lod i puljen, fordi jeg mener godt, vi må have whips med i den. Det kigger jeg lige på, så smider det op. Men de bor i den her.
40 minutter nu har jeg så der snakket. Jeg pauser lige, fordi at min kaffe skal lige fyldes op. Lige nu er jeg faktisk sindssygt glad for, at jeg sidder og skriver på skærmen. Jeg tror faktisk, jeg har besluttet mig for at gøre begge dele. Jeg skriver både på skærmen, når jeg taler om noget, men så skriver jeg også ned i bemærkningsbeskrivelsesboksen, fordi at det er også en forfærdelig øjenåbner for mig, ikke? Nå. De næste, det er sådan nogle små nogle, jeg lige hopper hurtigt over, fordi så vil jeg give lidt opmærksomhed på de andre. Alle sammen får noget opmærksomhed. Kan I huske, det må jo også have været i foråret engang, der havde jeg det vildeste crush på Justin Bieber. Og igen, jer der følger mig, I blev jo vældig belemret med inde på mine stories, med hvor jeg lagde alle mulige små videosnæser op, hvor han står og synger og bare har den lækreste stemme og bare ser så sød ud. På en af videoerne står han jo også sådan en vældig pink hue. Så mig ned til min Pernille. Det er hende, der har butik Ret og Vrang. Ned og købe garn, så jeg kunne få en venindehue med Justin. Så der har jeg været nede og købe, hvad hedder det? Den her vanvittige pink fra Langjerns Javol. Og en mohair fra, er det Gepard? Jeg kan ikke se, om jeg kan se noget. Og den bliver simpelthen, altså... Og prøv lige at høre. Jeg skal jo ikke ret meget længere op nu. Så skal jeg jo bare til at tage ind. Så få den færdig, LP. Det er lidt det, der kendetegner mine projekter. Det er det der med, at jeg får en idé impulsivt, løber ned og nærmest vælter mand og børn, finder garn, slår op. Så får det lige et par døgns kærlighed, og så gider jeg ikke rigtig mere. Det er simpelthen så dumt. Har vi mere af den slags? Og vi har de der to, og dem der. Det var da lige hurtigt den her. Jo, det var det her, jeg snakkede om på det sidste afsnit. Det var det her Sola-scarf. Fra... Er det ikke den her? Jo, fra Anne Wenzel. Til pigernes oldemor, fordi hun havde fødselsdag i august. Og jeg er ikke kommet længere. Det var det perfekte feriestrik, fordi at når man sidder i Kroatien, og der er 30 plus grader, så gider man ikke at strikke på store ting. Så slog jeg op til den her i Hungry Eyes, Camilla. Var det ikke det, vi blev enige om, den hed? Camijo, Single Merino fra Camijo, fra hendes Dirty Dancing tillægskalender, man kunne købe sidste år. Ja. Den har vi også gang i. Den skal også bare lige strikkes færdig. Derudover, i forhold til Kroatien, havde jeg jo også taget strømper med, jeg skulle strikke til min søster. Et par Regia Perfect. Og jeg har strikket skaftet og en hæl og lige en my på foden. Det kan man ikke se. Kan man se det? Lige der. Skal også bare strikkes færdigt. Ja. Okay, den her, den er også gammel. Eller det er den ikke. Den startede som en sweater til den ældste, til Alberte, fordi hun elsker rød. Så tænkte jeg, så skulle hun have en rød sweater. Så var jeg igen nede ved min Pernille og købte det her nye her fra Lang. Det er det der Footprints, mener jeg det hedder. Og købte en rød mohair og sætte til. Og det bliver til den her. En lille. Det er den der med kirsebærne fra Lene Holme Samsø. Bare uden kirsebær.
Så ja. Alberta kan ikke passe den længere, hun er blevet for stor. Men heldigvis er lillesøsters yndlingsfarve nu også rød, så Johanne får den. Jeg skal også bare lige strikkes færdig. Men det betyder så, at Alberta jo ikke får en sweater. Så jeg har aftalt med hende, at jeg har købt noget... hun vil gerne have sorte trøjer nu, hvor det snakker vi lidt om. Så i stedet for, så købte jeg inde ved Marlene faktisk et yarn. 2 nøgler af den der, eller 2 fede af den grå, hun har. Hvad det den hedder? Muldvarp. Helt en mørkegrå brun ting, som jeg så vil sætte en mørkegrå mohair til. Og så strikker jeg den samme trøje til hende. Altså cherry sweater fra Lindholm med Samsø, uden cherries. Men jeg synes, den er så lækker, fordi den her dobbeltstrikket halskant, og det runde bærestykke og vendepinde og sådan noget værk, den er sindssygt fin. Så Alberta får en sort. Og Johanne overtager den røde. Fordi så har de begge to tynde sweatre. Fordi det eneste, det jeg plejer at strikke til dem, det er jo de tykke islandske. Også. Yes. Det er jeg så ved at spise Alberta af med nu. Fordi hun er blevet forsømt i forhold til den sweater. Det er en Holiday Slipover. Jeg har strikket forribben. Det ved jeg ikke, om det hedder det, fordi den skal jo deles i 2. Og er nu i gang med det bagerste rib. Og mangler også ribberne i ærmegab og hals. 2 tråde kos og 1 tråd mohair fra Drops, faktisk. For at få den helt rigtige farve. Ja, og det er den her. Der kan jeg godt mærke, at mange af de her opskrifter fra denne her designer. Altså jeg siger det så meget, Lene Holme Samsø havde ikke en tilsvarende, synes jeg. Jeg synes ikke, at jeg kunne finde en anden tilsvarende sådan tyk vest, jeg kunne bruge, så jeg måtte, ja. Her. Fordi den bitte skal jo også have en. Så har jeg lægger garn til hende. Hun er som sagt vild med rød, så det bliver en den her version. Og det er jo på pin 10, men altså det går jo ret hurtigt, når jeg bare lige strikker på det. Så ja, nu mangler jeg ribber, og det skal bare gøres. Det er simpelthen så råden. Jeg går i stå de dummeste steder. Nu sprang jeg over tæpperne. Det har jeg jo 2 mere tæpper i gang faktisk. Den her, den vil jeg ikke snakke så meget mere om. Det er den, der bor her i. Det er mit Camijo adventsprojekt. Jeg har flyttet det hele herover endnu. Så nu ligger alle garnerne her. Det bliver denne her, der hedder Anthology Throw. Det runde tæppe, hvor du egentlig strikker 1 farve per dag, eller hvad det hedder. Altså en stribe per jul. Jeg ved ikke, hvad det hedder. I forstår, hvad jeg mener. Og der er jeg ikke kommet længere end sidst. Det hele det er fuldstændig filtret sammen nu. Alle de her pinde. Ja. Den strikker jeg på en gang imellem. Ja. Det er et fedt projekt, det her. Det er det virkelig. Fordi det er bare rundt og rundt og rundt, og der er sgu ikke noget... Så er der lige nogle hulmønstre, noget slåen om og tagen ud, og slåen om og 2 ret sammen, og det er simpelthen så snilt. Det bliver mega fedt. Det bliver et... jeg tror, det her det bliver et tæppe, der skal bo i min strikkestol. Ja. Jeg tror ikke, det bliver så et tæppe, der skal bo inde i sofaen, fordi jeg tror, det bliver bare sådan et lap blanket, fordi at... ja.
Så den har jeg gang i, og så har jeg lige slået op til, apropos tæppe, denne her. Mini Augustins nummer 5. Hvad kan I se? Kan I se den? Fordi en kollega skal være bedstemor, mormor, farmor, jeg kan ikke huske, hvad hun kalder det. Og jeg har aftalt med hende, jeg vil gerne slå op og strikke det. Og hvis det ender med, fordi jeg gider ikke have deadlines, når jeg får bestillinger. Men jeg skal nok strikke det, for jeg skal selvfølgelig nok tage det seriøst. Men hvor vi egentlig aftalte, at vi strikker det. Jeg finder garn og starter op med at strikke, men du binder dig ikke, ergo du har ikke betalt for noget nu. Så hvis det ender med, at du ikke kan vente, og du ikke vil alligevel have det er fair nok, så putter det i gavekassen og giver det til en anden. Eller hvis jeg lige pludselig får en eller anden, jeg gider ikke at strikke det mere, så skylder jeg heller ikke dig noget, forstår mig ret. Så vi fik faktisk lavet sådan en rigtig, rigtig fin forventningsafstemning. Som sagt, jeg havde også fri i går, og der er noget, der alligevel at få strikket hele, I kan ikke se noget som helst. Men hele det stykke her, det er sådan en mønsterrapport. Og nu strikker jeg lige noget drejet ret og rib eller et eller andet halløj, lige en 3-4 pinde, og så skal jeg så strikke endnu en mønsterrapport, inden at jeg strikker det sidste stykke. Tæppet er super fint og super simpelt egentlig. Det er, jo, der kommer selvfølgelig flere og flere masker på hele vejen rundt. Men det er starten. Jeg har lige strikket det her stykke. Og nu er jeg i gang med de der, det er noget drejet ret og vrang. Og så det næste stykke, det er det her. Og så er det så, at her, tæppet er egentlig færdigt, når du kommer hertil. Og så er det så, at du slår x antal masker op, og så strikker du simpelthen rundt, hvor du sådan... Det er sindssygt fint. Jeg glæder mig helt vildt. Altså, det bliver mega godt. Det, jeg strikker det i, også for at gøre det lidt prisvenligt og lidt tilgængeligt i forhold til at kunne få fat i garnet hurtigt, det er Baby Merino nede fra min Pernille, fra Drops, hold dobbelt. Og så opskriften er på pin 5. Det ved jeg ikke, hvad det er strikkefasthed, det ved jeg sgu ikke. Men jeg vælger at strikke det her på pin 4,5, fordi jeg ved, at det her merino, det kan godt blive lidt træt i brug, og jeg synes ikke, det gør noget, at det er tæt tæppet. Fordi at hvis det så bliver brugt, når det jo så bliver brugt, så slapper det lidt mere af, hvis det giver mening. Og så gør det ikke noget, fordi det i starten er strikket ret tæt. Så uanset hvor træt det bliver, så er min teori, at det bliver ved med at holde formen rigtig fint. Der er gang i mig i dag. Hold kæft, mand. Allerede vi er over en time nu, det ved jeg. Og hvis I stadigvæk hænger på, I er mega seje. Det er for sindssygt. Jeg kommer til at bruge hele dagen på at redigere det her. Nå, hvad har vi så? Vi har nogle trøjer. Nej, vi er lige ude noget barselsgave. En anden kollega, jeg har, hun venter sig en lille pige. Hun er nordmand, moren, og havde skrevet til hende, at hey, jeg strikker en Marius til dig. Er det originalfarverne, eller har du nogle præferencer i forhold til farveønsker? Hun fortæller så, at hendes svigermor, hun strikker som en gal, så hun, altså, de har Mariuser i forskellige størrelser, fordi det er jo ligesom åbenbart er en ting, at hvis man kender en nordmand, der er gravid, så skal man strikke Marius-svætre, eller bodyer, eller heldragter, eller dyner, eller altså du ved, men så jeg tænkte, om det er fair nok, så skal jeg nok lade være. Jeg spørger hende så, hvis nu at jeg fik tid og lyst til at strikke en sweater, hvad er dine yndlingsfarver så? Hvor hun så skriver, om hun er helt vild med rød, gul og orange. Og der sprang mit hjerte jo lige et ekstra slag, fordi det er jo også bare lige... Prøv, det kan jeg godt finde. Så jeg var på lageret og fandt noget rødt. DK Weight fra Ladybug. Jeg tror, det var den, der hed... Det har været en julefarve for nogle år siden. Og så noget Yarny. Det er sådan lidt alt muligt farvet. Summer Love, tror jeg den hed. Det kan jeg ikke huske. Yarny farver heller ikke mere. Så fandt jeg noget... Det er noget Lone. Alone Sock Lady. En gul. Og samme så, om jeg ikke også fandt en orange fra Alone.
Alone. Fra Lone. Alone Sock Lady. Jeg tror, det her det er den, der hedder Burnt Orange. Det er i hvert fald ikke Fluorescent Orange. Og jeg har ikke glemt Alone. Jeg kommer lige ind på din internet hjemmeside og bestiller noget nyt, fordi at... Nå. Rød, gul og orange. Og hvad passer godt til det? Det gør helt mørkebrun. Og det jeg skal have lavet, det har I også set nogle af jer. Det er, altså normalt så har jeg jo den jo. Det er badgeren igen. Så den er helt ny. Jeg har nærmest kun lige slået op. Men det der er planen, det er, at det øverste, det bliver med det røde i kontrasten. Og det brune. Nederst på kroppen bliver orange mønstret, og så ærmerne bliver gule. Sådan at det ligesom, hun får alle farverne med. Det er et sindssygt fedt projekt. Det glæder jeg mig til at komme i gang med. Hun har termin i december. Og er jo offentlig-statslig ansat ligesom jeg er, så hun skal gå på barsel 8 uger før, så det vil sige, at her i november smutter hun. Så jeg har lige nogle uger endnu til at... men det kan jeg godt nå. For så forsømmer jeg bare alt det andet. Du ved, det er jo... Man skal jo gøre det, man er god til, ikke? Så jeg er en lille lækker baby. Får en lækker lille badger i de lækreste farver. Det glæder mig helt vildt til. Jeg bliver lidt nødt til at flytte noget af det, jeg har talt om. Sådan at jeg også lige kan... Den her. Også en Katrine Lyng-taske. Og apropos impulsivitet, og jeg er lige ved at vælte det hele, for jeg skal bare have fyldt med lækkerier på, lad os se, Sissel og Sandra. Det er Fluorescent Orange i et 100 grams fed. Jeg kan slet ikke være på selv. Den er for vanvittig. Nå. Og Orange is the New Black. Og cognac. Hvad har vi her? Hvad hedder den her? Var det Brand i byen? For Bakillerik. Du ved, så farvetema, ikke? Det er jo, Tomato fra Cammy Joe på Gold Sock. Den er så også bare for lækker. Farvetemaet her er jo rød, er jo orange, rødlige farver, nuancer. Og det, kan I huske det? Her. Det er jo Rubinia. Forstykker og bagstykker af strikke. Jeg er begyndt at strikke rundt. Hvorfor er jeg gået i stå? Jeg fik måske en anden idé. Noget andet, jeg skulle slå op til, og så røg den her bagerst i... Man kæft for et åndssvagt. Jeg har jo ikke nogen reel grund til, hvorfor jeg forsømmer mine projekter, andet end... så får jeg en eller anden idé, og så løber jeg med den, og så glemmer jeg alt om, hvad jeg har gang i. For jeg kan jo godt lide det. Altså, det er jo svætre og ting, som jeg har slået op til, og som jeg jo ikke, når jeg sidder og kigger på det, tænker... Jo, der var lige Elina, hvor jeg har det sådan... Men de andre ting er jeg jo faktisk... men prøv lige at se. Når den her bliver færdig. Kæft, det bliver flot. Nå. Men ja, det var jo Rubinia fra Anne Wenzel. Jeg strikker den i 2 tråde fingering. Det er så pind 5, er det ikke det? Jo, nej, sgu 5,5.
Pind 5,5. 2 fingering på pind 5,5. Jeg ved ikke, igen, jeg ved ikke, hvor mange man skal strikke baseret der. Who cares? Yes! Den skal også derovre, den skal vi heller ikke tale om mere. Så har vi... Jo, vi har stadigvæk stakken der også. Det ved jeg ikke lige helt, om vi når. Min cactus flower har jeg så der strikket lidt på her de sidste par dage, faktisk. Jeg havde den med på seminar. Da vi kom hjem fra Düsseldorf, der var jeg på seminar med mit arbejde nede på Hotel Fåborg Fjord. Så der har jeg strikket på den lidt dernede, når vi har haft noget oplæg og noget, fordi at uanset hvor interessant det er, og hvor meget jeg elsker mit arbejde, så hold kæft nogle af de oplæg, vi bliver præsenteret for. Skal man lige have et eller andet i hænderne for at lytte efter. Og det er jo ikke fordi, jeg er kommet mega langt vel, men jeg har fået lidt mere på kroppen. Se lige. Jeg tror faktisk sidst jeg viste jer det, der var jeg heroppe omkring. Så der har lige fået strikket et par stykker centimeter. Og prøv lige at tjekke dem her. Det er fordi min Malene, The Playful Knitter, strikker musik Malene. Hun har været forbi Ditte Kirkegaard, Ditte K, og har fundet købt små maskeholdere, pindestopper. Og så løb jeg jo ind på hjemmesiden, fordi at, igen, jeg handler før jeg tjekker bankkontoen. Og var inde forbi og fandt nogen til mig selv. Så nu passer de på mine masker, så når jeg skal vise strik frem, så kan jeg bare vise det frem, fordi at de bliver. Mine masker bliver. Tak for jeres omsorg alle sammen på det sidste afsnit. Der er også flere af jer, der nævner, at måske det kunne være en idé, hvis jeg fik sat sådan nogle på. Og jeg tror faktisk, at dem Malene har, det er dem her. Er det ikke det, min ven? Mega fint. Nå. Det bringer mig lige til det næste her. Fordi jeg glemmer helt at tale om, hvilke projekttasker og poser og sådan noget værk jeg har. Fordi jeg har vitterligt alle mine projekter i en projektpose. Jeg tror, jeg har omkring, det ved jeg ikke, 50 projekttasker eller sådan noget. Og det er jo både fra Maki, Knitwear by Maki, det er fra Ellen, The Dream Knitter, det er fra Katrine Lyng. Det er fra Cami Jo. Har jeg en masse af de der kurve, der jeg kan købe i Jysk, og jeg har en del af de der Bolga baskets. Jeg har en del af dem her fra Vio Lykke, dengang hun solgte dem. Nå. Her har vi, hold kæft mand, 390 masker. Opstarten på en boxy. Før sidst I så det her, det er mit Spirit Animal garn fra Marlene. Det er farvet sammen med Marlene. Det er satme også en lækker farve. Sidst I så det, der var det i gang med at blive strikket til en Lace and Fade boxy fra Hohi Locatelli. Det fortrød jeg, fordi at jeg gider simpelthen ikke at strikke ren mohair. Det piner mig, og det bringer mig også til næste projekt, jeg har gang i, fordi at for helvede, mit liv er bare for kort til at sidde og fedt med det der pisgarn. Excuse me. Mohair kan meget, og mohair kan lige give det et finish, eller et fluff, eller en anden farve, eller alt det der, jeg går. Men det der med at sidde og strikke ren i det, det er ikke for mig. Og jeg har jo hele tiden tænkt, at jeg har brug for, at det her mit Spirit Animal garn, at det ligesom kommer til sin ret, så jeg vil helst det kan heller ikke blande det sammen med mohair. Og så er det så, apropos inspiration, SME hos Dorte, lige en omgang mere Dorte, min søde Dorte. Og hun talte om for nogle afsnit siden, at hun ville strikke endnu en boxy fra Hohi Locatelli, fordi at den hun havde i forvejen, den var hun sindssygt glad for. Og det er også det perfekte på turprojekt. Og det skal jeg sætte med lov for der. Jeg
som sagt til og fra Düsseldorf, vi kørte i bus på vej derned, og på vej hjem, der strikkede jeg selvfølgelig den der mikroskopiske trøje, og det gik jo ret hurtigt. Derudover havde jeg jo også, vi brugte 9-10 timer på at køre derned med bussen. Så ja, jeg brugte mange af timerne på den bitte sweater, men havde jo også sådan, hvor jeg tænkte, nu har jeg også brug for at strikke noget, jeg ikke skal tænke til, altså bare rundt og rundt, i stedet for små ærmer, eller en rib, eller lukken af, eller alt det der, som man jo gør. Så jeg havde slået op til den her hjemmefra, den var også med i tasken. Og det der med at sidde så mange timer i en bus, og strikke. Altså det er jo måske 2 pinde, du når, fordi at der jo er... Jamen, jeg tror faktisk også, jeg skrev til Dorte, om det virkelig kunne passe, at man skulle slå så mange masker op, fordi at shit, man, en omgang tager jo næsten en halv time. Det gør det ikke, men det er rigtigt nok, fordi som hun så fint siger, hvis du ikke slår alle de der masker op, så får du ikke den der boxy drapey, altså, som jo ligesom er det, der gør sweateren så fed, at den er så tynd, og den bare falder. Så hvis jeg slår for få masker op, så bliver den jo ikke, altså, Så jeg tænkte, okay, fint nok. Så jeg slog alle de her 390 masker op, og strikker. Og føler altså ikke, der sker en skid, men der er jo sket lidt. Ja. Så ja, Boxy er jeg i gang med, og det er en af de har ikke nogen deadline. Eller der er jo tydeligvis ikke nogen af mine projekter, der har en deadline. Jo, lige barselsgaven har, og baby-tæppet, som jo også jeg har lovet væk, men ellers så... Ja. Nå ja. Apropos projektet, Cami Jo projekttaske. Her har vi Elton. Og den er heller overhovedet ikke rørt ved siden sidst jeg talte om den i et afsnit. Ja. Og hvor langt er jeg under ærmet her? Ja, så et stykke cirka. Men det er jo sjovt, fordi at jeg er jo fuldstændig forelsket i farven. Det er et kit, jeg købte fra Marlene, da hun havde sammenstrik. Marlene Etienne. Den her vanvittige grønne, og moherren, der passer til. Jeg er jo helt vildt forelsket i de her farver her. Jeg synes jo, de er for hjernedøde sindssygt lækre. Og jeg gik også i gang, og jeg havde en fest, og jeg var jo den klogeste i hele verden i forhold til det der med højre og venstre for- og bagskulder og alt det værk der. For så er jeg gået i stå. Og hvad er jeg i gang med nu? Er det en mohairpind? Nej, det er det faktisk ikke. Det er altså... Hold kæft, mand, det er så svagt. Jeg tror helt ærligt kun, jeg mangler de der 2 sjæler, som jeg heller ikke har strikket videre på. Ja. Jamen, det var også sidst, I så den. Det er mit Find Your Fate fra... Er det ikke også Hoki Locatelli, der har lavet den? Det tror jeg. Jeg er overhovedet ikke kommet længere siden sidst, jeg talte om den, men I får den lige at se igen. Og den er jo også ret tæt på færdig. Jeg mangler farve C og D, eller B og D, eller E og F, eller hvad fanden det hedder. Jeg mangler de 2 sidste. Så det skal jo bare... Altså, det er så dumt. Et sommerferieprojekt, som som i år ikke blev færdig på sommer. Sidste år strikkede jeg jo mit Virtuous Unite. Det hedder den ikke. Jo, det hedder den. Den ligger også. Den kommer vi til, måske. Den strikkede jeg jo på sommerferie. Den kunne jeg jo slet ikke lægge fra mig. Men det der er med den her, som jeg snakker om sidst, er jo det der med, at hold kæft alle de retmasker. Altså, det er jo på ingen måde et kompliceret stykke strik. Altså, det er jo de samme sektioner, du bare kopierer i forskellige farver og med forskellige fader. Så den er på ingen måde kompliceret. Det vil være synd at sige. Og den, altså igen, alt hvad jeg snakker om, det bliver selvfølgelig noteret her. Jeg skriver det ned min menu. Drop down below. Hvad hedder den der boksen dernede? Plus at det hele står inde på min project page inde på Ravelry. Det næste ferieprojekt, jeg startede op, som jeg faktisk er blevet endnu mere gal på, det er denne her. Exploration Station for Steven West.
Fordi jeg fik jo overlevet patentstykket her, som jo faktisk er sindssygt flot. Jeg elsker det. Og så skulle jeg starte op på det her slip stitches, og på en eller anden punkt, på en eller anden måde, alle mine mellemrum, om man vil, de bliver strikket i den her, der er ikke så meget tilbage, sådan helt neongrøn af Javol for langjern. Og den har jeg selvfølgelig også sluttet af med hernede efter patentstykket. Og så var det jo lige, at jeg læste opskriften forkert, fordi jeg læste det som om, at jeg skulle tage ud efter hver fjerdemaske og noget slå om og noget værk, et eller andet, du ved. Jeg fik i hvert fald læst så forkert, at det ender med, at når jeg så starter op på slip stitch pattern, det lyserøde her, eller et stykke, jeg vil have nedenunder, patenten, slip stitch, så har jeg 40 masker for meget. Og 40 masker for meget, det er fandme for meget. Det er virkelig mange masker for meget. Så jeg nåede lige at tænke, så lukker jeg det bare af, og så må Alberte eller Johanne få det til et sjæl til deres bamser. Jeg var. For det der, man skal begynde at strikke tilbage i noget hul og slå om, og noget patent og noget pis, jeg tænkte, det kommer ikke til at ske. Så jeg var sur, og jeg var vred, og jeg var mulet, og jeg var bister længe. Men det er faktisk endt med, at jeg strikker videre. Fordi så må det være de her 10% fejlregel, som Steven West han snakker om. Bortset fra, at hele rækken her har 10% 400 gange. Ej, jeg ved det ikke, men hold kæft, hvor er det hjernedødt. Så nu er jeg bare blevet endnu mere træt af det her sjæl. Fordi i forvejen kunne jeg jo ikke lide det. Fordi jeg ikke kunne lide farverne. Alligevel. Og nu kan jeg simpelthen ikke lide det, fordi jeg bare har strikket pisse meget forkert. Jeg er træt af det. Var det det? Det kan jeg ikke forstå. Var det det? Hvad er det her? Jo, det var det. Fedt. Nå. Jeg er blevet spurgt om mit mest brugte stykke strik, og så tilføjede jeg det lige, eller jeg kan ikke huske, om du har spurgt om det, Anne, men hvad kunne vi på at strikke igen? En af de ting, jeg har brugt sindssygt meget, det er denne her. Det er mit Copenhagen Calling Cowl fra Isabel Kramer. Den er strikket i noget Malabrigo, et eller andet halløj fra Spektakelstrik eller Skabagti, det kan jeg simpelthen ikke huske. Det var noget tilbud, de havde, sådan noget helt vanvittigt. Det ligner sådan noget super tyk single merino. Ej, det gør det ikke helt. Gør det det? Jeg aner ikke, hvad det er for noget. Den er mega lækker. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig at strikke en mere, både fordi jeg synes, modellen er fed, og det var nemt. Du starter med det her, er det 3x1 rib, og så laver du noget slip stitches og et eller andet lace hulmønster. Og bare lige spoiler lidt, det skal ikke se sådan her ud, fordi jeg fuckede helt op i mønstret. Men jeg tænkte, så længe der er noget mønster, noget hul og noget værk, så pynter det så vældig. Men den er sindssygt fin, og den kunne jeg mega godt tænke mig at strikke igen. Ja. Og mit sommerferiesjæl fra sidste år, mit Vertices Unite. Elsker den her model. Den er sindssygt god, fordi at det er ikke det der halvmånesjæl, det er simpelthen, at uanset hvordan du... Altså, alle farverne du bruger i det, kommer bare til sin ret. Både det her mint, som jeg egentlig lidt tog med som en... hvad farve skal vi lige bruge? Alt det lækre orange herfra, det er det en fra Ullumsov faktisk. Noget, hvad hedder det... Nå, det er mint, og det er turkis. Er det ikke sådan? Grøn og blå. Det er både noget... Det her, det er noget... Jo, det er det fra Birger Bergs Disney julekalender. Det er Frøprinsessen og en eller anden en.
Og her har vi... hvem var orange? Var det Mariana? Nej, det var det ikke. Var det det? Det kan jeg ikke huske. Nå. Så Versus Unite, den er sindssygt fin, fordi at den er god at tage på. Den skal jeg ikke bekymre mig om den sidder rigtigt, om den folder, om den ved, fordi at den tager jeg bare på, og så alle de farver, jeg vil med, som jeg har brugt. Det kan man se. Så har vi en trøje. Denne her er jeg sindssygt glad for. Det er fra Camijonet, det er True Blue. Jeg elskede at strikke den. Jeg synes, den har den fedeste konstruktion med den her høje ryg og halsen her, der er lidt dyb. Den er bare blevet for stor. Jeg har sat den til salg faktisk inde på Recraft. Det er noget XL, størrelse XL, tror jeg den er endt med. Det skulle den ikke blive. Hvis jeg ikke får den solgt, så trævler jeg garnet op og strikker en størrelse small. For ligesom at håbe, at den så måske vil passe mig bedre. Men modellen er sindssygt fed. Jeg elsker den. Og garnet er mega lækkert. Det er et yarn og kaosjern. Så sådan en helt basis sweater på den der pin 4 strikkefasthed. Hvad hedder det så? 20, tror jeg nok, de kalder det. Det kan man bare altid bruge i sin garderobe. Så ja, anbefaling herfra. True Blue fra Camijonet. Sindssygt fed pasform. Så har jeg min elskede Øffi. Den fik jeg øje på her den anden dag. Der er ikke rigtig nogen af os, der har brugt striktrøje her, vel? Der har ikke rigtig været sweater weather. Men jeg vil sindssygt gerne have en mere. Jeg har 2. Det her det var den første, jeg strikkede i let lopi i farven apricot. Elsker den. Elsker. Den er så dejlig, og den er så brugt nu, at den bare overhovedet ikke krasser. Eller det synes jeg ikke, den gør. Elsker den. Jeg har også en i mørkegrøn med lysegråt mønster. Min næste plan er faktisk at strikke en i en lys bund med et mørkt mønster, for ligesom at omvende dem. Grunden til, at jeg elsker de her ørefier, det er, fordi jeg går rigtig meget i veste. De her dyneveste, de har sådan en peak performance. Og der synes jeg bare, det er fedt, at man kan se hele striktrøjen, forstår mig ret, at der også er mønster på ærmerne, at der ikke kun er mønster på bærestykket, fordi det er jo tit bærestykkerne, man sådan lukker inde, når man har noget jakke eller noget vest på. Men det der med, at man også sådan kan flashe noget mønster. Jeg elsker det. Jeg har snakket med Maja, Traktor Lady. Det var også som også lavede en netalong på den. Det kan jeg ikke huske, hvornår det var. Var det sidste år? Var det i år? Var det sidste år? Jeg har skrevet til hende, jeg vil have en mere, og så skriver hun næste år. Så det kan være måske, at vi strikker sammen igen næste år. Men, og så byder vi gerne jer op til dans. Men jeg skal i hvert fald have en mere. Elsker den. Og kæft, man kan slet ikke overskue, at jeg skal rydde op, når jeg er færdig her. En af de andre basistrøjer, som jeg er fuldstændig vild med, det er... Den tager den ikke på, for det ser dumt ud nu. Cumulus. Og det er også fordi, jeg kan godt lide V-nækken. Jeg kan se, at det er Susie Havmann, der har lavet den, der hedder Pause, eller Hverdag, eller Marlene fra Etienne, du har strikket den. Det er også sådan en, der går ned i et V, som også er i noget mohair, noget værk. Den er faktisk også rigtig fin. Den her, den har jeg strikket i en tråd lammeuld. New Zealandsk lammeuld, det hedder Saga nu, tror jeg, fra Filcolana, og så en mohair. Og super fin, og super anvendelig. Også en god basis sweater. Kunne jeg også finde på at strikke igen. Men min absolut favorit, det kan være, at jeg dør lige om lidt, når jeg tager den her på. Og som jeg faktisk har garn til en mere, som jeg også skal have startet op snart. Det er den her. Den er så lækker. Prøv lige at se. Men altså. Hvor kæft, hvor er jeg glad for, det ved at være efterår igen, var. Shit, mand.
Kender I det der, når I sådan ser projekter, I selv har lavet, når I får dem på, at man bliver sådan helt, hvor er det sygt, jeg har strikket den her. Altså, nej, det ved jeg ikke, det er måske et åndssvagt spørgsmål. Jamen, jeg elsker den. Jeg elsker den her, og den er også bare, jeg går jo rigtig mange ture, rigtig mange lange ture, rigtig mange, også selvom det er koldt udenfor ture. Og der er den her bare perfekt. Altså lige en langærmet undertrøje, et eller andet indunder, og så bare derudad. Det kan I ikke se. Kan I se det? Nå, for det, eller det ved jeg ikke, om I kan se. Lige heroppe. Jeg har købt den her. Brande. Eller Foss. Fordi min plan er, at jeg skal have en mere. Jeg vil have en mere af dem her. Hvor den bliver bare rød bundfarve. Eller den her brændte bundfarve. Og så skal jeg have fundet ud af, hvordan jeg vil så lige gør. Jeg har noget gult, og jeg har noget helt hvidt eller Foss. Og så har jeg lige været forbi Fake og Co. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Og har bestilt noget grønt, og noget blåt, og noget brunt, og noget, altså lidt forskellige ekstra, fordi at jeg skal have til bærestykket. Ja. Det bliver sindssygt godt. Så ja. Drømmestrik. Men den er så flot. Hold kæft, hvor er den flot. Jeg tager lige den her egentlig. Så vælter. Men ja. Islandske sweatre er klart min favorite, min go-to. Noget af det, jeg elsker allermest. Jeg er altid kold og fryser altid. Så mine lidt Lopi-trøjer. Dem her. Dem kan jeg sagtens have på indenfor. Intet problem. Ved I hvad, venner? Jeg har ikke mere nu. Jeg kan helt sikkert godt finde på noget mere at tale om. Jo, prøv lige at høre. Lige sidst. Jeg var virkelig dårlig. Westnets MKAL 2023. Jeg har meldt mig til, fordi mine piger har meldt sig til. Min lokkedue-flok. Benedikte og Ellen og Dorte Mose og Dorte lige en omgang mere og Malene og Helle. Vi har meldt os til igen. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes, og om jeg vil med det. Det er sådan, jeg er sådan lige del skræmt og lige del sådan ret spændt og begejstret på, hvad fanden han nu finder på igen. Jeg har fundet mine farver. På det her, det er en farvepalette, der vil vælte jer. Altså, det kommer bag på jer. En guldkorn fra et jern, en orangeri fra et jern, en tomato fra Camijo og en høstfest, mener Malene, hun kaldte den også fra et jern. Jeg har lavet det her sort-hvid, og de her to, som er 1, 2, 3 og 4. 1'eren og 2'eren, de ligger ret tæt på hinanden sort-hvid. Men jeg har besluttet mig for, at fuck it. Det er sådan, det bliver. Jeg har købt opskriften, og jeg starter op, og så ser vi, hvad der sker. Det kan godt være, at jeg venter en uge eller 2 måske med at slå op, fordi at jeg skal også lige se, hvad vi laver. Fordi at det der halløj, han havde gang i sidste år, det var spild af min strikketid i hvert fald. Så det blev trollet op igen. Men, venner, jeg vil slippe jer løs. Tusind tak for, at I altid er så pisse søde til at hæppe og kommentere og bare være. Gitte, hundemoster, skriv til mig, og jeg får sendt garnet til dig. Pas på hinanden. Pas på jer selv. Vær gode ved hinanden. Vi ses lige pludselig.